Og her skal jeg sige, at det bliver 2 sæt til 11. Det vidste du ikke, Peter. Det er en lang dag for dig. Taufik. Thumbs up, thumbs up. Jeg skal prøve. Det fede er, at der er ikke så mange, der kan kinesisk derinde, så...你觉得你的给的南创的水平怎么样？可能很多人都不太知道 ，Peter 是曾经的世青赛的男双的冠军。Han siger, at der måske ikke mange, der ved, at Lendan har vandt ungdomsmesterskaberne i herredom, men det ved I godt. Og jeg spurgte om, hvordan Peter Gade spiller herredom, og nu spørger jeg ham om, hvordan hans form er lige nu, og hvordan man skal frem mod Danmark Open. 下个星期有丹麦公开赛，你的现在的水平怎么样？你觉得你可以拿冠军？今年所有的高手都来了，而且是比赛，所以我希望下个星期自己非常好的，希望自己有非常好的表现，也希望到时候有很多丹麦的球迷给我加油。Det her år i Danmark Open, der kommer alle sammen, fordi det er en penge-serie, men han håber, at alle badmintonfans får en god oplevelse, og selvfølgelig håber han også, at han kan vinde. Det er tidligere, at han har ikke holdt op i hånden i 30 år, det gør han så nu. Det er dejligt, at få lidt på stedet, eller? Og nu er der få. Og dengang Erland spillede, var træningsfaktoren lidt større, skal jeg sige. Vil du være sød og prøve lige at knappe og rydde op, kan det? Det kan ikke lide sig. Okay, det skal jeg ikke. Og han blev sgu lidt fornærmet på mig tidligere, fordi jeg mødte ham for lidt siden, det er Philip Lex, kom bare ind i forestillingen. Han blev sur på mig, fordi jeg påstod, at Charles Fink havde verdens bedste baghånd. Og det måske heller blive rigtigt. Flink vandt det første verdensmesterskab, der overhovedet kunne spille 1977 år i Malmø. Jeg var så det var stort, stod til finalfinalen, han vandt over England. Han vandt Europamesterskabet mange gange.
Og lad os lige se den der baghånd. Du kan jo godt lyne den der, kan jeg se. Det er fint. Det er fint, ja. Prøv lige den der baghånd. Lad os lige se baghånden. Ja, det er en small, ja. Lad os se din baghånd. Hvordan meget du gjorde. Skal jeg lægge op til? Kom her. Kom her. Kom her. Det er god gang Jesper Helge. Den spiller fra 1983 vandt verdensmesterskabet i herrebakke ude i Boldbehallen. EM-guld vandt til den der Leite DM i herrebakke, tror jeg. Leite. Og så langt med Leite til Fladberg. Jesper Helge, en fantastisk teknisk spiller, som også har turneret ved at springe af kildescenen 3 gange. Og derfor går han til det en gang med en dag, kan jeg se. Godt, vi skal også have sin Fladberg. Jesper Helges marker. Jeg giver 83. Og ligesom Jesper også en fantastisk dygtig midtstopperspiller. Spiller med Pia Nielsen. Kan I huske det? Kom nu, Victor! Den henter han også. Vildt provokerende, ikke? Der er ingen, som kan føre lige. Han spørger på linjen. Okay, det er dansk og dansk og generelt med det eller hvad det nu er. Han er ikke meget hjælp på markeren nu. Jeg har på fornemmelse, de spiller på gaden. Jeg ved ikke, hvor han er fra. Du skal være klar, at de vil vinde bolden. Carsten, hvordan går jeg bare gået? Eller faktisk, der er ingen grund til. Carsten, jeg siger, hvordan er der, at han marker ikke gider løbe? Han er løbet til det. Nej, det er ikke. Han er noget plads. Kom nu, Peter. Det er lige klap, det der. Det er jo klart, at til skole, så bliver man ude.
Gå lige og spille videre. Ja. Det kan være, du har det for fanden, ikke? Og tusind tak selvfølgelig også til Lola for at lave det her Netflix-arrangement, som har været god at gøre for Badminton. Og fortsat god selv selvfølgelig.